Så har jeg en ny artikel til jer. Og det handler igen om Østergården, som er socialpsykiatrisk bosted. Titlen er Østergården. Borger bliver medicinforgiftet med oxylan, som borger ikke kan tåle. Den har jeg skrevet i dag, den 26. juni 2024. Og borgeren er anonym i den her artikel. Og til jer, der ikke kender mig, så hedder jeg Nina Sjæls Univers. Jeg er uafhængig journalist i mit eget journalistiske virke, en stemme for folket. Jeg læser op for jer. Borger får normalt smertestillende for sine daglige smerter, og på det sidste mener personalet på Østergården, at de ikke har det hjemme på lager, så de gav borger et andet præparat, som borger ikke kan tåle. Det oplyste borgeren medarbejderen om, men det blev stadig givet som medicin. Hvad bilder det sig egentlig ind? Sundhedsfaglige personer ved da godt, at man ikke skal give medicin, som borger ikke kan tåle. Det ved læger normalt også, men her bliver det slet ikke taget alvorligt. Fordi hvis borgeren nægter at tage oxylan, så risikerer borgeren at få frataget sin medicinske smertestillende behandling, og borger har altså mange daglige smerter, så det ønsker borgeren ikke. Det er et svært dilemma, borger er blevet sat i, og psykiatrien er generelt også kendt for at tvinge borgerne til at tage medicin, de ikke ved. Hav eller ikke at acceptere et nej, og et nej er ofte ikke uden en form for straf. Jeg har også kigget på borgers medicin, som borger ikke kan tåle, altså oxylan, depot, og der oplyste jeg borger om, at hvis man har KOL, kronisk obstruktiv lungesygdom, så må man ikke tage det. Mere info om KOL fra lærernes eget opslagsværk sundhed.dk, der er en link direkte ind til med mere information. Jeg sendte så borgeren listen over alle symptomer, som indikerede, at man ikke må tage præparatet. Og borgeren havde næsten alle symptomer på listen. Og borgeren oplyste derefter personalet på Østergården om det, og fortalte, at borgeren er blevet forgiftet. Og så der er link til, eller så der er et billede af oxylan depot. De her forskellige punkter i forhold til at tage ikke oxylan depot. Kilden er ind fra indlægssedler.dk. Jeg talte med borgeren natten til den 25. juni 2024, og her havde borger det meget, meget dårligt. Borger udtalte blandt andet dette. Jeg har det dårligt, og jeg går ligesom på en båd, som den gynger, og benene er bare åndssvage, og hovedet er også åndssvagt. Det hele er åndssvagt i kroppen, fordi der ikke er noget, der er normalt. Alle de her diskussioner med alle sosager, social- og sundhedsassistenter, på Østergården, Bo og Hoppelsted, de er jo åndssvage, fordi de ikke lytter. Det har dannet sig en mening allerede inden vi har samtalen, fordi de får det jo at vide og sidder og overlapper, og at nu er der problemer med at undertegne igen om medicin. Jeg vil gerne have min normale medicin tilbage igen, oxycontin depot, fordi jeg er vant til at tage 10 mg gange 4, og den skulle hedde 10 mg gange 5. Og jeg skulle jo have fået det til frokost gange 2, så det er 20 mg til frokost, og det har jeg ikke fået. Og det var det smerteklinikken sagde. Men Elise smadrede min smertebehandling og efterlod mig i 4 timer, og jeg gik fra lægesamtalen og tog elevatoren ned. Og så var jeg nede, og så dukkede et gammelt bosted op, en medarbejder derfra, og han ville tage sagen op fra et gammelt bosted, så jeg kunne få smertebehandling igen. Kan det virkelig være rigtigt, at det her burde ske på et socialpsykiatrisk bosted? At man giver borgeren medicin, som borger ikke kan tåle? Og hvorfor fik borgeren det alligevel kort tid efter, at borgeren havde udtalt, at borger ikke kunne tåle det? Borger har en samtale med en kvindelig pædagog, som hedder Karina på Østergården, i forhold til medicinen, borger ikke kan tåle. Borger, hej, kan du snakke medicin? Fordi jeg har fået udleveret noget forkert. Sidste gang havde de ikke oxycontin, så der har jeg fået oxylan depot, tror jeg det hedder. Og hvis man er allergisk overfor oxylan, så må man ikke tage den der, jeg har til min vejrtrækning. Medarbejder siger, okay, det er noget, du må tage, du må have en assistent at snakke med. Borger, ja, men min vejrtrækning bliver langsommere eller dårligere, eller normalt et eller andet respirationsdepression. Det ved jeg ikke, hvad er. Medarbejder siger, det er noget, du trækker vejret forkert jo. Ja. Borger siger, og så kan jeg jo få for meget kuldioxid i blodet. Og det har jeg jo forvejen. Medarbejder siger ja. Borger siger, ja,
Jeg har jo svær og kronisk lungesygdom. Jeg har jo det der KOL. Medarbejder siger ja. Borger siger, og jeg har også noget af alt det andet her. Og jeg har astma. Og der står også, at der kan komme tarmtilstopning. Og det har jeg også lige PT. Så jeg skal have forsigtighed. Så jeg skal ikke tage det. Det er det, jeg har fået at vide. Medarbejder siger, hvem har skrevet det til dig? Hvem har skrevet til dig der? Borger siger, en mediciner, men det er mit navn. Det er bare ikke, det er bare så det ikke er i personens navn. Jeg har bare kopieret det over i min telefon. Medarbejder siger, okay, jeg siger det lige til en assistent, så hun må lige kigge på det, ikke? Borger siger, jo, men der skal jo være en reaktion, fordi det er jo derfor, at jeg har det mærkeligt lige siden i lørdags. Medarbejder siger, ja. Borger siger, og jeg har jo gået og sagt, at jeg ikke kan tåle det. Medarbejder siger, ja. Borger siger, så kan I jo ikke blive ved med at skubbe det ud. Fordi mit hoved gør også ondt. Forkert ondt. Og sådan noget. Så der skal være en reaktion, og I skal have fat i en læge. Medarbejder siger, jeg snakker lige med en assistent, der snakker med dig, for jer, fordi jeg kan jo ikke gøre noget. Borger siger, nej, men du kan jo sige, hvad der står. Det er jo fundet ind hos lægen, det her. Medarbejder siger, ja, jeg siger det lige til dem. Borger siger, skal jeg blive stående og vente? Medarbejder siger, ja, du må også gerne gå med. Nogle gange må man lige lede efter dem. Borger siger, ja, det skal man altid lige lede efter personalet. Medarbejder siger, borger vil gerne tale med en assistent, ny medarbejder, men hvad er det? Borger siger, jeg har fundet ud af det medicin, jeg får, at forsigtighed ved KOL, ved oxylan, og der må ikke tages, og der må jeg ikke tage KOL medicin samtidig, det har jeg gjort. Medarbejder, nå okay, men er Elise her? Ikke et eller andet sted? Borger siger, hun havde fri kl. 14. Men ja, altså, jeg har jo gået og klaget over det siden i lørdags, at jeg har det forkert. Medarbejder siger, ja, det kan jeg godt huske, at du snakkede om. Borger siger, men nu er det jo også en forståelse for det, når det ikke må blandes med kolmedicin. Medarbejder siger, ja, hvad vil du have, at vi så gør ved det lige nu og her? Borger siger, jamen, I skal jo vide det. Jeg ved ikke, hvad I kan gøre. Medarbejder siger, nej. Det var mere for, at du gerne ville have, at jeg så gør noget, at jeg så gør det. Borger siger, jamen vide det, og så medarbejder siger, jeg giver det videre til en kollega, ja. Borger siger, jeg har hovedpine, og jeg har det dårligt, og så bliver vejrtrækken jo dårligere. Medarbejder siger, det gør den da, og det er noget værre noget. Borger siger, ja, det var fordi, de ikke havde oxycontin. Dem havde de ikke fået hjem. Medarbejder siger, okay, så må du i morgen, hvis hun kommer, så må du, hvad hedder det, sammen ringe til apoteket og høre, om de har fået det. Borger siger nej, hun vil ringe til lægen i dag eller i morgen og bestille noget nyt. Oxycontin, og så vil hun destruere det der oxylan. Medarbejder siger ja. Borger siger, men jeg kan i hvert fald ikke tåle det. Medarbejder siger, jeg giver det videre. Borger siger, prøv at høre, kroppen er forkert. Medarbejder siger, det ved jeg godt, du snakkede om. Borger siger, det var godt, at det også var dig, der var der i weekenden. Medarbejder siger, ja, det var jo det. Så kan jeg føre det videre, ja, bestemt ja. Men det skal jeg nok, og jeg skriver det også. Borger siger, det der vil jeg kunne klare til Elise, vi uvenner. Medarbejder siger, når det er ked af at høre. Borger siger, ja altså. Medarbejder, jeg går ind og skriver, når jeg har afleveret det her, så skriver jeg det lige. Borger siger, jeg var ind og kigge på min medicin et eller andet. Medarbejder siger, og det kan du ikke tåle sammen med din pust. Borger siger, nej, jeg kan ikke tåle det sammen med spirulotone. Medarbejder siger, nej, godt, den kender jeg godt. Borger siger, så har jeg også en anden blå en. Den har jeg også, den hedder. Medarbejder siger, det kan jeg se, der er garanteret. Borger siger, ja, fordi det er min turboinhalator, det er astma. Medarbejder siger, ja, men jeg kigger lige på, og så står der, hvad det er så. Borger siger, ja, men jeg får den jo, når spirotonen ikke virker. Medarbejder siger, okay, så det er en udbygning. Borger siger, nej, det er sådan en akut spray, men du skal selv suge luften ud af den. Jeg skal ikke trykke. Ja, men det er også derfor, at jeg er så forvirret af oxycontin og spirotonen. Der snakker jeg ikke samme sprog. Det giver forgiftning. Medarbejder siger, okay, jeg skal nok gå ind og skrive det, når jeg er færdig med det her. Det lover jeg. Borger siger, jeg er forgiftet nu, så der skal ske et eller andet. Medarbejder siger, ja, det må vi jo se. Vi må se, hvad vi finder ud af. Borger siger, ja, men som jeg sagde til hende der, sosaen,
Jeg har jo fået oxylan. Det var det, jeg fik hentet i fredags. En anden medarbejder siger ja. Borger siger, at det fungerer ikke sammen med min spirotol, respirator ting, så min hud er lidt mærkelig. Rimelig meget mærkelig. Medarbejder siger ja, men hvad sagde hun? Borger siger, at hun ville meddele det rundt, men jeg tager ikke den der, når vi kan snakke sammen de to produkter. Fordi jeg har det her på skrift. At hvis man ikke får det, hvis man får det ene, så skal man holde sig fra det andet. Medarbejder siger, men jeg tænkte, at du kunne prøve i morgen at ringe til din læge. Borger siger, nej, jeg skal ikke snakke med min læge. Der blev vi uvenner i morges. Medarbejder siger, nå. Borger siger, så det er nej tak. Medarbejder, okay. Fordi han er den eneste, der kan gøre noget ved det. Borger siger, jamen det, hun er en hund. Medarbejder siger, nå, men hun er den eneste, der kan gøre noget ved det. Borger siger, okay. Borger siger, og hvor vil du meddele det henne med medicinen? Medarbejder siger, jeg skriver det inde under dig, så alle kan se det. Borger siger, ja, men ja. Jeg tager ikke min inhalator, fordi det er det, de skriver, er det rigtig dumt. Tirsdag den 25. juni 2024. Kom lægen forbi Østergården. Men lægen undersøgte altså ikke den forgiftede borger. Borger udtaler dette. Både almindelig læge Elisabeth Busk og institutionen er her. Jeg blev ikke undersøgt af lægen. De sagde, at jeg ikke må modtage kopiapparat. Hende, der giver mig morgenmedicinen i dag, holder sig til en standardsætning, at det er mit ansvar med medicinen. Men jeg har sovet cirka 2 timer. Nina siger altså mig, det er sgu da ikke dit ansvar. Det er dem, der bestemmer over din medicin, og de laver kaos i den, ikke dig. Du har sagt, at du er allergisk, og du kæmper for at overleve, og for at få noget, du godt kan tåle. De skal holdes ansvarlige. Borger siger ja, men ansvar frelagt, og nu vil de ikke køre til apoteket. Der er frelagt ansvar, og jeg skal uden penge hente medicin. Man har nægtet her til morgen at tage medicin, den jeg ikke kan tåle. Medicineren har frelagt sig ansvar. De nægter at køre til apoteket. Borger oplyser om dette. En læge har sagt, at jeg kan dø af oxylan, som er min gamle læge, Christine L. I. Holbæk og sygehusets læge. Jeg har været indlagt før på grund af oxylan. Borger fortæller. De fik også at vide, da jeg flyttede ind her, at jeg ikke måtte få kopiprodukter af den der. Fordi mine bivirkninger, de hedder at miste livet. Altså, og først ville jeg få det rigtige, ville jeg få rigtig meget ondt, og så ville jeg miste livet. Og ja, der er ingen reaktion her. Borger udtaler også dette. Jeg startede op på oxylan i går igen. Jeg er i max smerter nu, og mit temperament er max. Er i smerter, og kontor, sagsbehandleren, der arbejder, måske ejer med hendes mand 2 gange sagsbehandlere. Højre fod, fodballen til venstre og lille tå, ringetå er mærkelige, underlige prikken. Venstre fod, store tå, højre fod, mærkelige kramper om mit humør turbo. Faldt i søvn klokken 6 i morges. Min medicin fuckede for 2 dage siden. Siden udleveringen. Rykkede 2 timer i dag. Jeg skal have min medicin på korrekte tidspunkter og ingen smertestillende creme. Man tror, hvis jeg er heldig, måske kan jeg få smertestillende creme. Man håber, livet er en lort. Så har jeg haft enormt ondt i brystet de sidste par dage, men her er det jo ligegyldigt. Fordi de tror, at de er så kloge, at de kan undvære hovedet 8 gange, især kvinderne. Det er stedbundet lukke, så. Og nu skal det også være misbrugsklinik. Det glæder den der social- og sundhedsassistent, der misbruger. Hun er i hvert fald god til at misbruge beboernes medicin. Og ja, det er mærkeligt i min krop. I venstre side i overkroppen, der er det bare underligt. Der låser det sådan alt efter, hvordan jeg sidder. Men du kan ikke snakke med personalet. Jeg kan i hvert fald ikke, fordi jeg er så ærlig. Så jeg har taget fat i en meget gammel sygeplejerske, som jeg kender. Og nu begynder hun at ringe rundt, og hun siger, at det her ikke må ignoreres. Det har jeg jo prøvet at forklare dem siden i fredags her, så min gamle mediciner går ind i det. Men jeg ved ikke, hvor langt hun må gå. Og ja, jeg er vågnet op totalt dækket i sved. Og jeg har ikke sovet med noget pude, eller tæppe, eller lagen. Jeg har sovet med åbne vinduer og blæser kørende, og så var der hende der pædagogen lige her, og hoppe rundt og skrige. Fordi de snakker ikke her, de råber og skriger. Når man lige er blevet vækket, og der hopper sådan en ting rundt, og der ikke kan stå stille i ej, men så bliver man bare sur. Hvordan kan det være, at Østergården frelægger sig ansvaret over for, at borgere er blevet medicinforgiftet?
og ikke med det samme få en læge ud og undersøger borgere, på grund af alle de symptomer, borgere har haft siden borgere startede på oxylan, som borgere ikke kan tåle. Kan det være rigtigt, at borgere skal kæmpe for at blive hørt og selv undersøge, hvilken medicin der må tages, forholdsregler og alt det i forhold til medicindelen? Burde det sundhedsfaglige personale ikke tage affære her og gøre noget nu og ikke vente? Det kan jo gå hen og skade borgeren meget, og hvad hvis borgeren nu dør? Borgeren er i forvejen fysisk syg og med en masse symptomer i hele kroppen og i hovedet. Og hvorfor bliver borgeren ved med at få oxylan, men når borgeren nægtede det i går? Hvis borgeren ikke får smertestillende medicin, så er der flere smerter i kroppen. Hvorfor handler personalet ikke hurtigere i forhold til at få skaffet den medicin hjem, så borgere kan få oxycontin igen og stoppe med oxylan? Noget måske. Du må meget gerne dele den her video her, så sagen kan komme ud til folket. Borgeren skal slet ikke have oxylan. Man skal i stedet tilbage på oxycontin. Borgeren er altså i livsfare, og ingen gør noget ved det. Hvem er de ansvarlige her i den sag her? Det er vel bostedet. Det er Nielsen, Nina Sjæls Univers, uafhængig journalist, hos sin stemme for folket. Den her sag skal altså ud nu, så når du ser den her video her, så må du meget gerne dele ud i hele dit netværk på Facebook, og hvor du nu end kan, for det her, det skal stoppes. Borgere skal overleve, borgere skal leve, borgere skal have behandling, borgere skal have den medicin, som borgere nu skal have. Noget, som borgere kan tåle. Så Østergården, I må gerne hoppe op af stolen og gøre noget nu. Der skal læge på. Der skal medicinændring til. Jeg skal nok komme med flere artikler, så I må hellere løbe hurtigt derude.